Så er vi lige sejlet i sådan 6 timer, og nu er vi på en ø, hvor vi fucking skal lege vikinger. Så skal vi lige gå hele vejen rundt om jorden. Ja, 3 gange. Mm. Jeg kommer og giver dig en trykker! Pisse! Så tag lidt luft. Kom til fornuft. Ej, vi er flossen. Skal jeg give dig en bange trykker, er det ikke? Hmm. Jeg har ligget så over makeup. Og det bedste dansk livetag, det hey, nu er det jo på Vesterbro. Der er også en dame på udspiser. Det er 4, og vi er alle sammen blevet sindssyge. Det er 4, og vi er alle sammen helt udskede. Vi er blevet sindssyge, at vi kan klare det mere. Jeg tror ikke, vi overlever den her tur. Vi kommer til at dø ud i skoven. Jeg tror, vi dør. Det er en fucking worm fra et fucking vandskib. Hey, færge. Lad os se, hvor meget færge du har. Det er fucking camouflage, mand. Fucking camouflage. Så kommer ulven ikke spiserne. Du kan ikke se mig. Du kan ikke se mig. For du kan ikke se mig. For jeg er allerede væk. Så du kan ikke finde mig. Hvad, Edward? Lad os lige høre. Er det før i sang? Ja. Er du klar? Okay. Nilla skal se. Du kan godt høre det derovre. Jeg vil. Okay, er klar? Ja. Til Bertram Karbæk. Han lugter lidt af løg og mobiliette. Han er fra 0-3, det kan vi lide jo. Han kunne det godt bruge lidt, det er jo på en mandag. Han bor i kvisseren. Hun kunne gå i Rema uden at møde ham. I kender til det. Hvad har du det, der knæer? Det er ret, det er skirt, jo. Ej, homies. Jeg skal lige have min flotte rødder. Åh, jeg skal sgu da også lige have den her rødder. Nej, hvad fanden så? Jeg kommer med her. Jeg skal lige være med i bloggen. Hey, bloggen! Jeg synes sgu lige, jeg sover på den her slag. Hey, bloggen, det kender det her! Hey, Joes!
Hey bloggen, det er Kenneth, det skulle da være. Gutter, hvad har vi lavet i dag? Vi har lige lavet en syg sang, homes. I hører den sikkert i videoen. Edges. Det er sgu da mig, der får sang. Det er mig, der har skrevet den, homes. Det er sgu da mig, der har skrevet den. Åh, oh, mig, man. Det er Bo og Bendik. Hey, dreng, gå lige ind og tjek ud på YouTube. Nå, gutter, hvad har vi lavet i dag? Hvor langt har vi sejlet i dag? 100 kilometer, homes. Det er med 10 kilometer, homes. Ja, men det er mere tid, jeg tror. Ja, vi har i hvert fald modvinden ikke helt god. Ja, der rammer modvind. Prøv at se, det var helt den vej derude. Ja, pis flot, mand. Hvad var det grimme nu, du rigtig sagde? Grimme ud midt og nemt. Det var helt flot. Har der så snitter i vandet? Med en gren. Jeg snitter en gren med en gren. Vi kunne godt bruge noget pizza. Ja, det tror jeg også, at det kunne være sådan. Prøv at se her. Jeg kunne godt bruge noget pizza. Jeg har en faktisk hurtigt brød, hvis jeg lige... Nikolaj, prøv den her, prøv se, hvad lader det hjemme, prøv se. Så bare der, med en pis her. Pis. I skal rykke væk fra mig. Pis. Se her. Hvad er Tom Jack lige? Prøv lige. Det er sgu da. Kan I se, hvad jeg har lavet her? En roasted toast. Den tager benene. Sådan her. Det er Astrid Langgren. Astrid Langgren, mand. Det er hende, der har skrevet Pippa Langgren. Så er der kæresteparret derovre, den røde hår og den krydse hår. Og så er Nikolaj. Jeg ved ikke, om man kan se dem. Der vender mig lige her og vlogger. Se, der sidder. Hej. Der er, det er lige der, ikke? Der er den grimme røde hår lige der. Og så der er den anden. Og oh, det er sgu da kæreste røde, det der. Ej, der er sgu en myg. Hey, futans kommer. Det skulle sgu da sige, det der også. Åh, der kommer Faxholm på det. Og jeg skal lige se mig selv, jeg kan se mig selv. Og det siger. Og det siger du aldrig. Og det er Faxholm. Og det er Malaika. Jeg vil se mig selv for helvede. Jeg er sur i dag. Sur. Jeg er så skide sur. Øv. Malaika. Sut dig selv. Malaika er der også. Sjort min. Kim lige på Malaika. Wow. Hun står på ude. Wow. Wow. Vi er ude i på den her ø her, og det er faktisk utroligt flot på her. Hey, jeg har fundet Alexander. Ah, lort. Jeg har fundet Elik the Legend. Så fucking hey, vi skal lige have selfie med Elik the Legend. Wow. Hvorfor er I trådt på det? At vi står på den her sten her med myg og det hele. Og Kys. I kysser bare igennem det der. Godnat. Jo. 22.51, det var en fejl. om lidt, så går mig og Clara og Frederik og Clara i seng. Og Malaika. I seng hernede på stranden. Stenstranden. Og så prøver vi at sove udenfor. Uden. Fucking hænge pringetag. Uden, hvad hedder det? Uden telt. Det bliver fucking fantastisk. Det bliver så ret hyggeligt. Hvad med dig, siger? Hvad synes du? Faktisk gider jeg ikke. Giv mig hånden. Faktisk gider hånden i morgen? Ja. Okay. Godnat alle sammen her fra Bærsomag. Og trods alt, hvor siger godnat. Jeg tror også... Kom nu, fuck. Jeg tror også, de her turtle, du har siger godnat nu. Hey, turtle, du har siger godnat. Er du i gang med fritjerm, eller hvad sker der? Fuck, min fucking idiot. Jeg gider ikke giftes. Frederik! Ja. Stak i sinden, ja. Det er slet, at fortælle story time om dig. Ja, han håber. Hvad? Så går vi sæk, gutter. Klokken den er 13.16. 23.16. Og så er der ikke fucking lys derude. Så ses vi i morgen.